aften, damer her, eller morgen, eller eftermiddag, eller andet der. Dette er de olympiske lege, episode 2, sæson 1, og i dag har vi Jokerens håndlanger mod Raymond Legend. Det ser vi lige i slow motion. Skal vi ikke lige se det i slow motion? Det er så faktisk rigtig sjovt ud, og det må jeg rigtig gerne prøve derhjemme.